Det er ikke nok når du har kun registrering til Krutstokks hjemmeside. Det er ikke nok. Du kan godt se priser, du kan godt se hotels og tilbud til vores Krutstokk. Men det er ikke nok når du bliver kun registrering. Du får ikke din rabatt. Alle mennesker når jeg kan ringe rundt, jeg ringer til dig, til alle sammen, og de siger, jeg kommer når jeg bliver færdig med selv min bil, eller jeg bliver færdig at lave nogle ting, så jeg rejser med Krutstokk. Det er ikke nok, fordi så du får ikke din rabatt. Det er to forskellige veje, du skal købe Krutstokk gennem os. En, du køber direkte. Ja, men så det er ikke, hvorfor så du er i vores klub. Men andre, du skal opspare din rabatt. Det betyder at du skal betale hver måned din opsparing til din Krutstokk. Og så du får alt sammen, og du får halv pris fra det. Det betyder, når du betaler $100, du får 200 bonuspunkt. Og med bonuspunkt, du betaler halvdel fra din Krutstokk. Ja? Det betyder, hvis Krutstokk koster 1200, så du betaler 3 måneder på $100, så det er, du har 600 bonuspunkt. Med dem 600 du betaler den pris, halv pris, og med andre 600 du betaler ind fra kreditkort. Og det betyder, du får 25% rabatt. Det er ikke nok når du ser efter halv måned eller 2 måneder eller halv år, jeg rejser. Ja, men så du får ikke din rabatt. Og hvis din pris er mere højere, så du mangler lidt mere til opspar. Og det, du kan betale med det bonuspunkt 50%, halvdel af Krutstokk fra leverandør. Det er information jeg vil gerne fortælle dig, men ellers, velkommen til vores klub, og jeg er der, og jeg ser på min system, når du bliver meldt medlem eller partner eller bare registrering, jeg ringer til dig og siger velkommen. Vi ses.